Velkommen til. I dag skal vi spille med et sindssygt godt Mythic-våben. For at få fat i det, skal man købe Gwenpool. Hun sælger nemlig den her Mythic Dual Micro-SMG, som virkelig kan læse andre spillere. Vi er så tæt på at ramme 50.000 subscribers, og YouTube fortæller, at 71% af sin video faktisk ikke er subscribet. Så hvis I alle går ned og trykker subscribe, kunne det være mega fedt. Glem ikke at bruge koden til i itemshop, hvis du skal have nogle skins eller andre ting. Det vil jeg sætte enormt meget stor pris på. Og du kan som altid finde dit helt eget sindssygt fede koden til merch på koden til posum.dk. Så nu skal jeg altså vise jer de bedste våben, og som jeg synes i starten, så skal jeg ned og lande hernede, fordi det er altså her, Gwenpool går rundt. Nu sælger nemlig de her Mythic Dual Micro SMG, de er altså rimelig vilde. Men forskellen der er på Mythic og de andre Dual Micro SMG, det kommer jeg også ind på senere. Vi skal i hvert fald lande hernede, så jeg får købt dem, fordi hun sælger altså kun en af dem. Så, hvad er sådan en, der lander? Lad os se. 600 guld, som altså bare klar nu. Der er en shotgun. Og der er en, der vil lande her et sted. Hvor er du henne? Hvad ved du? Hvorfor vil du lande her? Du skulle måske snakke i telefon med den. I får på svamp. Og hvad har vi så herinde? Altså en jetpack. Det går sygt, men jeg tror ikke, I får. Nope. Var der altså ikke. Der var mini så SMG. Til dem SMG, det har vi jo. Er der noget spændende herovre? Eller skal vi bare videre til ja, Grimgate måske? Eller Reckless skal vi tage? Eller Reckless, hvad hedder det? Resort Wheels. I snøver Big Shieldet. Og der er ikke nogen biler. Det er lidt ærgerligt, fordi det plejer altså at holde her. Lad os bare komme hen til Resort Wheels. Så lige få farvet match, fordi det skal altså masser af. Det må vi ikke løbe tør for. Nu er jeg eventuelt ned til tankstationen dernede, fordi altså der burde holde en bil. Men der kommer en. Hvad ved du? Er du ude af fejl? Kom så. Hvad laver du? Du er så slidt. Altså, jeg var så tæt på at få dig med den. Nu flygter bare igen. Jo. Og så kan vi lige loot herinde i tankstationen. Der er en god chest herop. Lad os se, om vi kan få noget godt så. Okay, vi kan da tage den der. En cool shotgun. Hvad har vi så herude? Der er shieldbreaker. Den kan vi godt lige bruge til at få noget mere guld, fordi nu bruger vi altså lige 600 guld. Så vil vi gerne lige have nogle guld tilbage igen. Bare tyre dem her på den her vending-machine. Så fik vi altså lige 250 guld pixelet med. Og jeg overvejer lidt at smide pixelet. Det er simpelthen der autoturret her. Det tror jeg, vi gør. Og så har vi altså tre våben med nu. Så vi har to til close range. Og der er altså ikke nogen. Jo, der er en bil der. Okay, super. Og så har vi den her. Det er også close range. Den er ikke så mange skud tilbage. Og så har vi combat AR. Altså til long range. Den kommer nok til at droppe, når vi får fundet en jetpack. Og der er en, der har været herinde. Vi går her om bagved. Så er der fight nu. Ramt. 30. Hvor skal du hen? Wow. Kom så. Ja, jeg fik dig. Okay, vildt nok. Der er en til. Okay, så kommer du frem. Vi er ud af ingenting nu. Ja, okay. Vi går lige tilbage igen. Vi skal altså lige have poppet de her minis her. Nu har vi fået masser af miniskud. Du kom der. Det gjorde du da. Vi får ladt den der. Kommer så ikke ind lige nu. Jeg må lige poppe der pixel her. Så vil jeg bare gerne ud og fight der. Så bliver du ramt for 34. Kom så. Ja, så gemmer du dig igen. Hvor gemmer du dig så henne? Se, det har jeg ingen idé om. Måske hernede. Jeg er sikker på, at du lister rundt her et eller andet sted. Jeg ved det virkelig ikke. Men gemmer dig, det gør du i hvert fald. Skulle vi tage dem, der bare plaffe igennem? Jeg ved det ikke helt. Altså, jeg har ikke tid til at lege gemmer med dig. Så må vi fight dig senere, fordi vi skal så videre. Du kigger ikke frem. Nej, så tager vi bilen, og så tager vi hen til The Raft måske. Så i stedet for Grimgate, der holder min anden bil. Så tager jeg bare med det samme over til Raft, så vi kan få medaljen, hvis ikke den er blevet taget. Lad os lige se. Nej, den er ikke blevet taget nu. Det er super, fordi så kan vi da scanne, hvor hun gemmer sig henne. Der er en anden spiller. Der er også mange, der vil skyde. Jeg vil så gerne hen til Raft og have medaljen. Men der er andre, der får den. Fordi når man først kan scanne andre spillere, så man har dual SMG, som vi har, så er det altså sindssygt meget, man kan læse igennem. Og medaljen er altså lige blevet taget op. Du skal hen og fight nu. Men det er jeg så klar på. Kom så. Du er så stidt. Det er virkelig også. Altså, 45 liv tilbage. Du er død, medaljen. Ups. Det er min medalje nu. Jeg har ikke flere match tilbage, så jeg ønsker, at jeg kunne gøre alt muligt. Men jeg tror altså ikke, at jeg bliver her for lang tid. Det er altså en anden, der er også på vej. Vi kan se der. Så er en, der skal ned. Så jeg tror bare, vi er blevet nødt til at tage bagudgangen her. Så bare komme væk den her vej her, så vi kan få frem nogle match. Så nu, hvor vi har medaljen, så ved de altså, at de andre, hvor vi er henne. Så er der sådan en, jeg kunne ringe rundt om en. Det kunne godt være, at jeg måske bare skulle blive rundt i kanten her. Men der kunne jeg ikke farme. Fair nok. Så lad være med det. Men lige så vi kan finde et medkit, fordi det har vi virkelig brug for. Så lige få frem de her match hernede. Og scannet igen, men nej, der er ikke nogen, der er tæt nok på til at blive spottet. Vi skal lige under den der. Jeg skal ikke selv blive spottet nu. Splashes. Jeg tager det. Jeg lige få kastet dem. Oh. Okay, der var medkit. Super. Vi skal lige holde øje med Mythic SMG. Eller ikke Mythic SMG. Hvad hedder det? Et de andre dual SMG. Vi så kan jeg vise jer, hvad forskellen er på dem. Der er en, der skyder droner ned, lyder til. Der er da ikke droner her. Hvad skyder du så efter? Og jetpack.
Det er fake, ja. Og faktisk også en dualist som G. Så hvis vi tager den her i, ja, nu er den kun blå. Og så vi åbner her. Så Mythic dualist som G. Den skal altså 14. Så har den en fire rate på 17,95. Og kan se, hvor mange skud der kan være. Altså 32. Så bruger den 1 sekund på at lade. Og tager vi den blå her. Så kan I se, det er faktisk reload time, der er noget værre. Altså 900 millisekunder, den skal bruge mere på at lade. Så det er sådan et helt sekund mere. Og så damage, der gør den altså også 3 mindre per skud. Og guldversionen af den, den gør altså 13 skade. Så de er tæt på hinanden med den. Så alligevel ikke, fordi at ja, den her Biffy her, den lader altså ja, meget hurtigere. Og lad os se, der var nogen, der skød ham bagved. Og der er så også kommet en ja, bunker nu. Så prøver man til bunkeren. Og en, der skød bagfra. Nu kommer der. Ham får 53. Så er der til nu, bare skal jeg læse igennem. Au. Ham får 70. 77 hvid. Kom så her. Åh. Så døde du. Altså, jeg brugte bare min dualism G til bare at laser igennem. Jeg tror ikke, der var nogen, der gik. Jeg hernede mens, så den skulle meget gerne være fri. Men for en sikkerheds skyld må vi heller lige gøre sådan der. Og så lige kigge rundt omkring. Det ser frit ud. Der er scannet nu. Og ikke nogen, der er blevet markeret. Så kan vi åbne klister i fred og ro. Hvad har vi så? Ikke noget spændende. Vi snupper guldet her. Og god chest. Der var heller ikke noget. Er det en ja, bækse, eller kan vi poppe? Og en til chest her. Der har vi Flowberry, så kan vi tage ja, den med. Så den snupper vi. Var der virkelig ikke andet, vi kan tage med herover? Det tror jeg altså ikke, der er. Så vi har altså stadig kun en ja, grøn combat. Men det er fint nok, at de skynder sig at få en modder den. Så den bliver ja, endnu bedre, den der. At jeg har noget at kunne læse med på lang afstand. Det er altså også en meget god idé. Lad os komme op igen. Og så tænker jeg, at vi skal ud og have tårnet her om bagved. Det er altså meget rart at tage. Vi kører rundt dernede. Skal vi så lige læse ud med den der? Så står på en række. Sådan der. Det er rigtig godt. Ej, det var lige før, jeg kunne tage dem alle sammen på. Ja, et magasin. Snupper vi kortet. Det kan jeg ikke flække i vejen. Sådan der. Så er det bare op med det. Med kortet. Så skal vi tilbage igen og få hentet vores flowberry. Men inden vi tager det, kan vi lige få hoppet medkit. Super. Så ser det altså ja, noget bedre ud nu. Så skal vi bare lige ind i ja, næste zone. Sådan der. Og der ser en medalje rimelig tæt på at se ud til. Ind mod Grimgate. Og øen er også kommet med den. Så det eneste, vi skulle tjekke op øen. Det er måske en bedre ja, combat. Men der kan man altså få en del eller guld combat. Det kunne altså være ja, rimelig godt at få. Lad os prøve at tage hen mod øen. Jeg tror også, medaljen har tænkt sig at gøre, fordi jeg altså ikke set længere. Den var her omkring 6 badges, jeg tager med. Okay, det er bare alle medaljer, der skal op til øen, eller hvad? Altså en. Det var ikke meningen, men jeg fik ramt mig selv. Der er en medalje, der er på en allerede. Og så er der en på vej derovrefra. Lad os prøve at top og kigge. Se, hvad der sker. Den er altså toppen. Så skal jeg bare lige scannes nu. Yep, det var perfekt. Du ramte en lille smule. Så tager vi dual SMG. Og shotgun. Ej, hvad laver du? Så flygter du bare. Altså, jeg er fristet til bare at tage efter dig. Så det tror jeg så lige at gøre. Kom så. Du er mega snit. Så tager du en rift med bilen. Spændende. Så tager vi da også en. Altså, videre den der vej der. Kommer altså ikke til at heal. Det er ked af at sige til dig. Er du så gået ud, eller hvad? Yep. Det er du. Du har så bare taget videre igen. Okay, du lander helt herover ved tankstationen nu. Så tager du en ny bil. Så hvad er det her? Kommer til at få dig på et eller andet tidspunkt. Så du kan lige så godt bare give op nu. Kom så. Lyt til mig. Så skal du op til øen igen. Det kunne da godt tænkes. Der blev i hvert fald taget en rift der. Så tager vi også en. Jeg tror ikke, du har tænkt dig at lande her. Du er der. Kom så. Jeg ved ikke, hvor meget liv du har med den. Ej, du er 19 hvid. Så slidt. Det kan jeg lige kunne få dig her. Det er altså svært at ramme på den afstand. Lad os få taget øen nu. Hvis vi kan nå det, fordi zonen den lukker altså igen om ja, 25 sekunder, 23 sekunder. Men lige at kunne få en ja, cool combat. Det kunne være meget fedt. Så kunne det være, vi havde jeg fået ham der fløj, hvis han havde endnu mindre liv. Og jeg tror, at vi ja, lige akkurat kan nå det. Vi kan dog ikke nå at jeg måtte vores summen, men det kan jeg nok godt overleve med. Selvom det er lidt fedt at have et måttevummen. Lad os se. Er der noget spændende? Ja, der faktisk ikke. Der skal vi bare afsted, fordi solen skal altså ja, en per sekund endnu. Men den lukker det 2 per sekund. Hvis vi kigger her, så er begge medaljer altså herovre sted. Så den ene er ved ja, togskinner, den anden den er inde i ja, næste zone. Så lad os prøve at tage den anden vej rundt her. Og sted hvor der kun er 6 andre tilbage, vi har altså 3 kills. Wow! Der er en, der er bare ved fight. Ro på. Altså en, der er rimelig god, det her. Du er ramt. Du har scannet nu. Kom så. 21. Nu er det min tur. Ja. Så var det altså ikke så sjovt mere. Så man skal virkelig bare bygge sig over hovedet, når nogen de... Jeg prøver at flyve rundt sådan der med jetpacker for en. Du har en lille en. Den tager jeg. Så skal vi lige tænke, om den har de gode attachments på. Hvis vi åbner og kigger her. Red Eye. Yes. Rum Mag. Og så Speed Mag. Eller Speed Whip. Ah, det er altså ikke den bedste. Det er altså bedre med den der, der hedder Laser.
Nu er der fire andre. Og der er skud henne. Hvor skyder I? Der er to hernede. Så kan vi lande op på taget her. Så en Artemis, der går rundt. Hende gad virkelig godt skyde. Så jeg kunne kan scanne andre spillere. Hvad så? Kom på hårdt. Ej, du er så tæt på at være død. Der har vi en der. Der er så også ret slidt. Og nu er alle sammen skannet. Kom her. Wow. Hvor skulle du hen? Det er så meget slidt nu. Hvad er den her? Og så 14 hvid. Ja. Jeg kunne altså bare se, hvor du var henne, fordi jeg havde scanningsmedaljerne. Så kunne jeg sindssygt nemt skyde dig igennem. Så tager vi lige splashes og bare får kastet dem. Og kan se vores anden ven her. Jeg følger altså bare videre den her vej her. Jeg er helt derude nu. Hvad skal du? Er du sejlet afsted nu? 21. 41. Du er rimelig færdig nu. Jeg er klar med dual SMG. Ej, du er usynlig. Kom her. Jeg har set dig. Så er der kun én tilbage nu. Er vi virkelig det første forsøg? Det tror jeg, vi gør. Vi skal bare tilbage igen. Og hvor er den sidste person så henne? Det finder vi ud af om lidt i hvert fald, fordi... Altså, jeg har en scanningsmedalje. Er du heroppe? Du gemmer dig lige herinde, tror jeg. Yep. Hej, så tager du bare med. Du har SMG til sidst. Så ja, hvis du kunne lide videoen, så skal du give en et kæmpe stort like. Og lad os bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.